tænker sgu lige, vi skal reagere på lidt Morten Münster. Ikke for noget. Det giver jeg tid til det. Eller jo, det har jeg faktisk nu, hvor jeg ikke har noget arbejde og slet ikke har noget at lave. Okay, vi springer bare ud i det. Her imens. Nej, det skal være Imens jeg gør hvad igen. Hej alle sammen og velkommen tilbage til Bloxburg-serien sammen med min roommate Tobias Ulvedal. Hej og tak fordi jeg måtte bo her eller og være sammen med mig. Er det du skulle til at sige? Tak fordi at jeg er så heldig at skulle være sammen med mig. Nej, ikke lige det jeg tænkte på. Okay Tobias, jeg kan mærke din taknemmelighed helt herover i den anden ende af skærmen. Jeg går lige i bad, okay? Du må lige have mig undskyldt. Jeg synes også du lugter rimelig meget, Tobias. Undskyld? Hvad fanden? Okay, jeg tror, hvis der er nogen af os, der glemmer at tørre os bag i. Nå, apropos tørre sig bag i, jeg skal lige hurtigt på toilet her imens. Imens jeg gør hvad igen. Tobias, imens jeg sidder her og prutter, og du bader dit prut væk, jamen skal vi så ikke finde ud af, hvad vi skal lave i dag? Bader jeg mit prut væk? Så har du allerede tøjet på, Tobias, og jeg er klar til en ny skøn dag her i Bloxburg. Jeg har jo gået i bad med tøj på. Kan man jo vaske tøjet samtidig. Det er fandme smart. Nå ja, og vi har heller ikke nogen vaskemaskine, faktisk. Nej, nemlig. Det er faktisk rigtigt. Hey, det skal vi måske have. Oh no, Tobias, jeg kan ikke nå toiletpapiret. Det er så mega langt væk. Jeg kan ikke engang nå det med min tær. Du skal ikke slukke lyset. Hvis jeg kan nå at stikke kontakten herfra, kan du altså også tage den røv herfra. Okay, jeg har en idé, hvad vi skal lave i dag. Okay. Vi skal ud og klatre i træer. Kom. Kan man det? Får man penge for det? Det kunne være fedt, hvis vi gjorde, men så gider jeg nemlig ikke. Okay, se mig, Tobias. Jeg klatrer. Kan du se det? Jeg synes ikke, det går så godt. Nå, men jeg er heller ikke så god til det. Det er fordi, at jeg har klippet negle, så har jeg ikke noget at tage fat i. Nå, Tobias, hvis vi lige skal tage det lidt mere seriøst, for jeg synes godt nok, du er useriøs lige nu. Prøv lige at komme herhen. Det er da mig, der ikke har det sjovt på mine statistikker. Jeg ved ikke med dig. Hvad? Nede i højre hjørne, jeg er mega ked af det. Ej, er du? Jeg er faktisk mega glad. Jeg er faktisk også mega sulten, kan jeg se. Kom, du skal have en gulerod. Skal jeg give dig en gulerod? Jeg kan også bage en kage til dig, hvis det er. Ej, okay, vi skal på arbejde. Jeg æder bare noget i køleren. Lad mig lige lave en kage til dig. Okay, nu er jeg i gang. Oh my god, jeg er mega god til at bage. No way, du laver faktisk en kage. Se så. Eller hvad? Nej, jeg er ikke færdig. Sådan der. Ej, hvor er du god. Bare rolig, Tobias. Den er klar lige om lidt. No way, du lige kunne finde ud af det selv. Jeg er stadig sulten. De der 2 ostehaps, jeg ud, de var altså ikke nok til at mætte mig, kasse. Lad os lige nyde udsigten ud til... Og så regner det bare... til den her postkasse her. I det mindste, så står der ikke en af vinkerne af vores vindue, ligesom sidst. Nej, men der står en kvinde derovre. Jeg skal lige over og score. Tobias, hun er måske 10 år gammel. Jeg tror lige, du skal passe på, hvad du gør nu. Jeg tror nok lige, at det er Roblox og FBI, de kan ikke fange mig. Hey! Hvad, kommer du tit her? Køb Samsung Galaxy S24 hos Josie og få en Samsung Galaxy tablet med reklamer. Book i hotels.com og find det perfekte sted for dig. Jeg hader reklamer. Når du bor her. Hvornår er den der kage færdig? Er det en opvaskemaskine, jeg har puttet den ind i? Nej, der skulle ikke kogeplade oven på en opvaskemaskine. Okay, men hvad ved man egentlig også om det? Er det ikke rigtigt? Am I right? Am I right, Tobias? Overhovedet ikke, Morten. Jeg synes faktisk, nogle gange så er det lidt svært at sådan finde ud af, hvad forskellen på en vaskemaskine og en opvaskemaskine er. Det er jo kun fordi, dit ordforråd ikke rækker særlig langt, Morten, ikke? Når kagen er færdig lige om lidt, og vi får spist, Tobias, så tror jeg, at vi skal tjene nogle flere penge. Fordi vi har jo en stor drøm om at få en bil. Er det ikke rigtigt? Jo, en til deling, fordi vi får aldrig råd til en hver i det her spil. Nej, det gør vi ikke. Vi bliver nødt til at have vores arbejdsmoral. Der er no way, vi kan arbejde mere end at tjene 100 kroner. Ja, når vi ikke rigtig gider arbejde, så er det lidt svært, kan man sige. Der er en grund til, at du bliver YouTuber, ikke? Bare lige for at sige det, ikke også? Men jeg kan faktisk klikke på en rigtig sjov knap, når du siger sådan nogle ting. Og jeg prøver lige at mute mig. Klik der. Upsi dupsi. Ej, hvad? Skal vi ikke bare håbe, den kage er færdig, når vi kommer hjem fra arbejde en gang i morgen? Ej, den er færdig nu. Den er så grøn. Okay, prøv at se her. Nu skal du... Nej! Hvad lavede jeg? Vi kan ikke engang lave kage i det her spil her. Nu går vi på arbejde. Hvorfor har de sådan nogle pæne hus? Det er flot. Det er virkelig det er faktisk lidt sejt. Hvorfor bor alle sådan mega nice, og hvorfor skal det regne, og hvorfor kan jeg ikke klatre i træer i det her spil? Ej, okay, det er sådan et gysehus, det her. Det er flot. Hallo? Det er sådan lidt uhyggeligt på en eller anden måde. Ej, vi kan gå ind, Tobias. Kan jeg vide, om vi kan lave indbrud? Tror du, vi kan det? Kan vi prøve at banke på? Okay, vi banker på.
Hallo, kan vi få nogle af dine penge? Tobias, så skal vi synge fastelavn, så giver hun også penge. Fastelavn er mit navn, boller vil jeg have. Skal vi ikke spørge folk, om det vil give os nogle penge? Oh my god, det er genialt. Okay, jeg prøver lige at hoppe op her. Kan jeg ikke lige låne dit hoved, Tobias? Jo, kom lige her. Jamen, jeg tror ikke, du kan stå på mit hoved. Hvorfor kan jeg ikke det? Jamen, jeg tror ikke, vi kan lave indbrud. Det havde ellers været mega sjovt og grineren. Hvordan kom du derop? Okay, kan du se, om der er nogle vinduer, du kan kravle ind af? Det er der ikke. Men nu er jeg oppe på deres tag. Julemanden er her! Julemanden er oppe på taget! Jeg kommer nu. Skibidi toilet! Nej, hold af, det siger du ikke. Julemanden! Kan han give os penge? Kan vi slå ham i hovedet? Tobias, vi skal ligesom være rar ved ham, hvis han skal give os penge, ikke? Okay, men jeg synes faktisk, det var en klog taktik, det der med at banke på folks døre og spørge om penge i stedet for at arbejde. Hende der med det der Lego-hus, hun er hjemme. Fastelavn. Ej, hun har smidt os ud. Hvad? Jeg var lige i gang med at synge fastelavn. Please give money. Kom nu. Vi er homeless, selvom vores hus er lige der, ikke? What the fuck? Er det julemanden på en motorcykel? Det er en kylling. Ej, hun siger no sorry. Ej, hun er dum. Skal vi se, om man kan slå hende i hovedet? Morten. Det kan man ikke. Hvad er det for et børnevenligt spil? Jeg har kun 590.000. Hvad? Hun har 590.000. Hvordan har hun 590? Vi har 13.000. Altså Morten, vi er jo ramt bunden i det her samfund inde i Roblox. Ja, okay, det er måske også lidt tarveligt at gå rundt og spørge om penge. Det skal vi ikke. Kan du ikke lige se, om du kan donere nogle penge til mig nu, egentlig? Hvorfor skulle jeg blive ved med at give dig alle mine penge? Jeg lover, at jeg en eller anden dag giver dig en god oplevelse i livet. Du gav mig 200, men det er overhovedet ikke nok. Jeg prøver lige at give dig 2.000. Det virkede! Ej, giv mig mere. Jeg køber en bil til os, bare roligt. Hvorfor spurgte vi egentlig en 10-årig om penge, når jeg bare kan spørge dig? Det er lidt det samme, er det ikke? Nå ja. Se, nu har jeg givet dig 2200 kroner. Så jeg tror ikke, jeg kan give dig mere. Okay, man kan åbenbart ikke donere flere penge end det. Det er fordi, vi er nye spillere. Vi er enige om, vi gider ikke at lave burger. Det gider vi ikke, Tobias. Det har vi prøvet. Det var ret svært. Og der står bare mange i kø her, og der er bare ingen på arbejde. Tobias, jeg tror, jeg har fundet et stykke arbejde til os. Jeg har allerede taget arbejdstøj på. Ej, du har sådan en cute lille trøje på. Okay, please giv mig et eller andet her. Hvordan skal jeg vide, hvordan han vil klippes, når han har kasket på billedet? Han har jo ikke noget hår, han har kasket på. Yay! Nå, det er mig, der er idiot. Okay, det er faktisk ret nemt, det at spille. Am I right? Det er lidt nemt, men jeg synes, det er lidt kedeligt bare at trykke med mus. Okay, man klipper ret hurtigt i det her spil her. Du vil gerne have sådan en lidt mærkelig frisyr. Det kan man jo ikke forstå. Jeg kan ikke finde det. Nå, det kører jeg godt. Ja, det er ikke rigtigt, de er svære at se på billederne, hvad for nogle der er. Jo, når man hedder Tobias. Luk nu. Okay, jeg fik lige nogle flere penge. Jeg fik så man begynder at få mange penge nu, når man klipper. Se, der fik jeg ikke meget. Nå, okay. Men hende her, hun ligner en, der har mange penge og rigtig gerne vil give mig en masse penge, fordi hun har Pac-Man trøje på. Og Tobias, altså vi nærmer os 18.000, men jeg kan se, at nu højere level man kommer i, der får man flere penge. Ja, man gør så. I starten der fik jeg kun sådan 18 for at klippe ind. Nu får jeg næsten 100. Tobias! Ja, Tobias! hvor er sin bil? Jeg har 18.100 nu. Okay, hvor er bilhandleren? Hvor er den bilhandler? Oh yeah, money in the bank. Derovre, den er her. Money. Jeg skal lige danse færdigt. Money in the bank. Money. Jo, jeg gør her ude i virkeligheden. Nej, jeg gider ikke se det. Tobias. Nu skal vi have en mærser. Morten, du er helt ked af det, fordi du ved, det er din pengepunkt, det her det går ud over. Ja, og jeg kommer til at have nul penge. Så kommer vi her med pengene fuld. Hej, manden med det flotte smil. Oh yeah, vi er her, fordi vi gerne vil have en bil. Ja, du hørte rigtigt. Vi har selv sparet op. Ej, gør vi det nu? Vi gør det nu. Er du klar? Ej, Et eller andet tidspunkt, så kommer jeg 500 subscribers. Nej. Og så bliver jeg Tobias! Nej, hvor er du? Det ved jeg ikke, jeg er teleporteret til himlen. Nej! Jo, jeg gjorde. Jeg er i himmeri. Hvor du er. Jeg vil se bilen. Kan du vælge farve på den? Nej. Men det er sådan en rigtig fin farve, faktisk. Jeg har placeret den inde i vores garage nu. Jeg placerer sådan en blomst. Okay. Jeg har faktisk fundet et job, vi også kan lave. De søger faktisk medarbejdere her. Hos mekanikeren. Jamen, det gider jeg ikke lige, Tobias, faktisk. Men det kan vi gøre, hvis vi skal tjene nogle flere penge. Jeg er faktisk bliver helt træt af, at du snakker så meget om sådan noget mekaniker-halløj. Og jeg drømmer bare om at køre i den bil snart. Yeah. Tror du, vores kage er færdig? Jeg tror, den er meget sort. For at være helt ærlig. Nej, den er helt tilpas. Så, Tobias.
Der skal lige moses i dem, eller et eller andet. Nej, vi skal lige lad Tobias, du skal ikke køre den første tur uden mig. Du må ikke. Du kunne høre den starte. Må jeg lige se, hvor er du? Tobias, vi skal lige have kage først. Vil jeg køre, eller vil du køre? Vi skal lige fejre det her moment. Prøv lige at se min lækre kage, jeg har lavet. Hvordan spiser vi den? Jeg placerer den her, og så tager du en. Du må kun tage en. Det smager godt. Helt op i det. Den skal helt op i næsen, Tobias. Imens vi spiser vores kage her, Tobias, skal vi så ikke sige farvel for den her episode her? Og så i næste episode, jamen så skal vi ud og køre i vores helt nye bil. I næste episode, der kan vi faktisk køre på arbejde. Ja, men jeg tænker også, at vi skal ud og udforske byen lidt mere, fordi det har vi slet ikke gjort. Nu pauser vi lige Morten, fordi han er ikke så vigtig. Eller jo, han er vigtig. Og han beder sikkert lige om lidt om at abonnere til hans kanal. Og abonnere nu lige også til min kanal, nu hvor du er i gang. Og like lige. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Ekkert, du har fuld fortrydelsesret, lige når du har lyst. Nå, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Og vi ses i næste video, hvor jeg sikkert reagerer på en eller anden YouTuber. Som David Jæger eller Guldborg.